programmet præsenteres af Odset. Hannes Haldorsson, sidste weekend der redder du straffespark, og i dag har du andre vigtige redninger i dag. Er du klar til VM? Ja, det er jeg selvfølgelig, men det handler jo ikke om det lige nu. Nu handler det om overlevelse, og det er jo super dejligt at kunne bidrage lidt i det store mission, vi er i her i Randers, og overleve. Det er klart, der var nogle situationer, som var store i de her to kampe, som jeg var involveret i. Så jeg går væk fra de to kampe her med en fantastisk følelse og en stor lettelse. Nu har vi to kampe i træk, hvor vi går ud af banen med en fantastisk følelse i maven. Klart, vi følte, som vi havde vundet kampen op i Helsingør, og så vandt vi den her i dag i fantastisk vejr med mange på stadion, fantastisk kulisse, og det var en fantastisk dag i dag for hele klubben, hele byen, synes jeg. Men det er ikke klart endnu, vi skal gøre det færdigt, men det er klart, vi kan tage med os mange, mange positive ting fra den her kamp i dag. Ja, netop, du nævner, at der er masser af tilskuere i dag. Hvad betyder den her opbakning, som vi får i dag? Ja, det kan godt være, at den var afgørende. Altså, vi blev meget presset til sidst, og vi kan godt føle, at folk står bagved os. Det er dejligt med så mange tilskuere, at det føles som om Randers Stadion, det er en fantastisk stadion på nogen måde, fordi selvom det måske, jeg ved ikke, hvor mange tilskuere var det? 6.200 og et eller andet. Okay, men det føles stadigvæk som om, at det er fuldt, så når der kommer så mange på stadion, så giver det os meget, og nu har vi også vist, at vi kan samle mange ind på det her stadion, så nu håber jeg bare på, at det kommer næste gang også, og så næste gang, og så næste gang, fordi det er et fantastisk sted at spille på, når der kommer så mange. Programmet blev præsenteret af Odset.